Vi begynder nu et forløb om oplæsning. For at blive en god oplæsner, må man være opmærksom på oplæsningens byggeklodser. Byggeklodserne er de klodser eller de ting, der gør os i stand til at lave en mere interessant oplæsning, som bliver spændende for tilhørerne. Byggeklodserne består af tempo, pause, tryk, styrke og toneleje. Den første byggeklods, vi skal se på, er tempoet. Lad tempoet stige i dramatiske tekstafsnit eller ved klimaks. Lad tempoet falde, når du beskriver en person eller miljøet eller et tekstafsnit med personers eftertanke. Du skal nu høre en oplæsning af Martin Bundgaard, hvor han læser H.C. Andersens eventyr Fyrtårnet. Læg mærke til, hvordan tempoet er i hans oplæsning. Den næste byggeklods er pauserne. Du skal bruge pauserne, når du vil skabe spænding, når der sker noget nyt, og når du vil skabe eftertanke hos dit publikum. Det vil sige, at dine tilhørere skal have tid til at fordøje din oplæsning og forstå, hvad det er, du læser. Lyt nu til Martin Bundgaards oplæsning og se på hans brug af pauser. Nu skal vi arbejde med tryk. Tryk er også en vigtig byggesten i oplæsningen. Du skal lægge tryk på de ord, som du ønsker at fremhæve. Forskelligt tryk i en sætning giver forskellig betydning. Det vil jeg give dig et eksempel på. Han går med konens hund. Han går med konens hund. Han går med konens hund. Eller han går med konens hund. Som du kan høre, er der meget forskel på, hvor man lægger trykket. Læg nu mærke til, hvor Martin Bundgaard lægger trykket i sin oplæsning. Den næste byggesten er styrken af din stemme. Tal højt, når du læser op i et stort lokale, hvis du har mange tilhørere, eller hvis du vil fremhæve en særlig betydning i din tekst. Og tal lavt, når du vil skabe opmærksomhed hos dine tilhørere. Læg nu mærke til, om Martin Bundgaard benytter sig af styrken i hans stemme, når han læser op. Den sidste byggesten er toneleje. Et varieret toneleje kan beskrive persontyper, gengive stemninger og skabe opmærksomhed og indlevelse hos publikum. En dyb stemme kan gengive herrestemmer, angive en dyster stemning og fremhæve noget vigtigt. En lys stemme kan gengive kvindestemmer og en munter stemning. Nu skal du høre
Bundgaard læser op igen. Prøv at overveje, om det vil gøre en forskel for din oplevelse af oplæsningen, hvis heksen havde talt med denne stemme, eller hunden havde talt med denne.